det, som vores medlemmer har som deres métier, det er at producere fisk til sultne forbrugere i ind- og udland. Hvis man ser det på global plan, så er halvdelen af de fisk, vi spiser i dag, de kommer rent faktisk fra akvakultur. Hvis du ser på vores CO2-balance, så er den fantastisk god. Fisk ligger jo helt ned i bunden. Så man kan sige, at hvis du skal have et klimavenligt vand på din tallerken, så skal du vælge fisk eller skaldyr. Men det skyldes, at fisk er utrolig effektiv til at omsætte foder til kød. Så derfor, når du spiser 1 kilo fisk, så bidrager du ganske let til CO2-balancen. Modsat, hvis du valgte oksekød eller anden animalsk protein.